Velkommen i The Old Barbershop. Vi er Morten og Jonas fra Tattoo-salon, og vi skal svare på nogle spørgsmål, I har givet os til reality-betalen. Det er godt. Hvordan blev I venner? Uha. Det er en lang og gammel historie. Jamen altså, vi havde en fælles ven, ja. Og så... Så var jeg ude sammen med ham og drikke nogle øl nede i Nyhavn, en dejlig solskinsaften. Og så kom Morten og drak nogle øl. Og så så var det bare skide hyggeligt, og så blev det bare ved. Og ja, så blev vi ved med at drikke øl. Og så vi mødtes lidt her og der. Og så fodboldkampe. Ja, ja. Og så... Manglede du et job, og så havde jeg ikke. Ja, og nu er du her. Ja. Man kan mange ting over en øl. Ja. Det gjorde meget godt. Ja. Måske en nap ikke mere? Hvad var jeres første tatovering? Min første var en tiger, som er her under et eller andet sted. Den gemmer sig her bag. Jeg ser det lidt i hans hoved. Ja. Den gemmer sig lidt bag Shane McGowan. Jeg ville egentlig have haft en panter. Men det kunne han ikke lave, han tatovereren, så han bad mig kigge i bogen med tiger, og så valgte jeg den. Og jeg fik egentlig kun stregerne først, og så gik der mange år, så fik jeg fyldt farve i, og så gik der mange år. Så var det først et par år siden, at det slog mig, at jeg skulle da bare farve den sort. Så er det bare bedre. Ja. Det kunne han vel også bare have gjort, men det er fint nok. Nu er den alligevel i dag. Ja. Hvad var din første? Min første var sådan en lille tegneseriefigur for at stille mig stoppe. Og det var udelukket, fordi det var det eneste, jeg havde råd til. Så jeg fik været fint. Så. Men det var meget sjovt. Kunne du arbejde mere? Kommer der nye sæson med tattoo-salonen? Så det kan vi ikke svare andet end, det håber vi da. Ja, meget. Og der skal folk jo rykke til tre. Alt hvad de kan, og skrive, at de savner os. Fordi vi synes, det er sjovt, så vi vil gerne lave med. Så vi håber. Vi tror også, der kommer noget flere. Det er sjovt. Hun ikke. Der smider jo ikke Gud på gaden. Nej. Hun ikke. Ja, så hende Christian det i hvert fald. Ja, 100%. Ej, det er dig. Fortæl en joke. Der er du mester. Altså, hvis ikke du var her, så var du, vitsfortæller. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Men så skal jeg jo aldrig finde ud af, skal der ind i det frække, eller... Måske til to. En frækker eller ikke frække. Okay. Det var en isbjørn, der kom ind på en bar. Det er min bedste. Ja, det er min bedste. Faktisk min bedste. Og en isbjørn, der kom ind på en bar, og så sagde bartenderen, vi har en drink, der er opkaldt efter dig. Så sagde isbjørnen, hvad? Har en drink, der hedder Allan? Den er god hver gang. Jeg har også prøvet at fortælle den på engelsk og norsk, men det fungerer bedst på dansk. Det er virkelig god. Den jeg har lært min svigerfar. Det var Crocodile Dundee, der kommer ind på et værtshus, og så har han sin crocodile under armen, og så siger bartenderen, den må du ikke have med. Du er nødt til at gå ud og sige, come on, stik mig en whisky. Den gør ikke noget. Du må ikke. Den går ikke. Du må ikke. Må ikke have en crocodile med her. Prøv nu at se, så åbner han munden på den og stak armen ind, så sagde han, se, den gør ikke noget. Så sagde han, den går ikke ud. Så åbner han munden på den igen, stak hovedet ind, se, den gør ikke noget. Der bliver ikke serveret, når man har crocodiles med. Så åbner han munden på den igen, og så stak en tissemanden ind i munden på den, og så slog han den hårdt oven i hovedet. Så sagde han, se bare selv, er der andre, der vil prøve? Så nede i hjørnet sad der en gammel dame, der sagde, jeg vil gerne, men behøver du at slå mig i hovedet? Det var god. Nå, hvordan ser jeres kærlighedsliv ud? Ja, helvede. Og mit ser godt ud. Lad os starte med dit på Instagram. Ja, det er bare skønt. Det er bare skønt. Nej, vi er bare heldige. Ja. Ja, jeg er ikke blevet skilt endnu. Så. Det lærer Morten op. Det kan jeg så glæde dig til. Kommer ikke til at ske. Det lærer Morten op.
må forhåbentlig ikke til at ske igen. Nej, jeg har prøvet det, det fungerede, men ikke mere. Det fungerede meget godt. Ja, det var du god til. Ja. Men I er begge to gift, ikke? Jo, vi er begge to gift. Må vi høre lidt om jeres søde koner så? Jo. Hvem er de? Jeg ved da godt. Jeg er gift med Josefine. Vi har to børn. Dirk på 4 og Vester på 1. Og jeg kendte den anden i mange år. Og har også været kæreste i mange år. Og forlovet 3 år eller sådan noget, inden vi blev gift. Og det er super dejligt. Jamen, jeg er også gift med Simone, og vi har ikke kendt hinanden så mange år, men vi har det bare mega dejligt. Og har 4 fælles børn, og det er så der er nok at se til, men det er rart. Jeg er lykkelig. Den hund er eddermame blevet stor. Ja, det er blevet en stor hund. Hold kæft. Men alle bliver store hjemme hos os. Børnene bliver store, og hunden bliver stor, og kærligheden bliver større og større. Så det er dejligt. Nå, skal vi lave en mere? Ja, det må vi hellere. Hvilken af hinandens tatoveringer kan I bedst lide, og hvilken kan I mindst lide? Jeg kan godt lide... Ja, der er mange gode. Ja, der er mange gode. Din springkniv er meget god. Ja. Det er den. Og sådan skal alle have. Ja. Jeg kan også godt lide din Liverpool-tatovering. Sådan skal alle også have. Ja. Og så din Julegan-tatovering selvfølgelig. Den skal alle ikke have. Nej. Den har vi. Hvad for en kan jeg mindst lide? Ja. Jeg tror mindst, at jeg kan lide det Brøndby-logo, du har tatoveret. Ja, det er gas. Jeg tror mindst, at jeg kan lide den der crazy graffiti-maler, du har på ryggen. Åh, den er ikke så fint. Den kan vi mest godt blive. Det er lidt lort. Nå, men må jeg? Ja. Jeg kan jo bedst lide den, du har også to. Ja, den er også god. Ja, den bedste. Ja. Det er den bedste, du overhovedet har. En for mig. Ja. Og så kan jeg godt lide selvfølgelig alt med Liverpool, fordi det er Liverpool, ja. Og den nye, du går på ryggen med Liverpool, singer i dag. Det er også altså den, jeg mindst kan lide. Hvad skal det være? Og jeg kan faktisk også godt lide lynet her. For sælen, ikke? Det har jeg jo lavet på morgenen. Ja. Nå, men den, jeg mindst kan lide, det er så lyttet. Når hvad kan jeg mindst lide? Jeg kan jo lide dem alle sammen, på hver sin måde. Den, jeg har på tissemanden. Nej, den er også fint. Jeg skal ikke kalde, at jeg også godt lide. Jamen, den, han er sgu også... Har du dækket ham? Ja, man kan jo se hans røde tur. Nå. Han skal have igen. Så er det, jeg mindst kan lide, den, der er dækket i skæftkaret. Ja. Det synes jeg er tavlet. Jamen, det er det også. Men... Og ham kan du få igen. Ja. Det er blækken, i hvert fald. Hvad med den af jer? Er det en, der sidder et sted, hvor kameraet kan tåle at se det? Nej. Hvor det var den, der sad sidste gang. Ah, okay. Nej. Det er meget, meget fint. Den sidder bare på mit lår. Okay. Lige her. Ja. Ja, det bliver for meget. Ja. For Jonas skal aldrig nogen af bukse. Nej. Det giver vi til en anden god gang, så. Har I tatueringen på kønsdækkene? Jeg har ikke. Jeg har heller ikke. Det er bare gæst. Det er bare sjovt. Ja, det har vi ikke. Ja, vi har ikke nogen kønsdel. Hvorfor arbejder Signe hos os? Det er et godt spørgsmål. Er det noget med Paradise Hotel? Præcis. De er jo sød og dygtig. Og ja. Som de er jo med i Paradise Hotel. Kom over. Og så er hun tattoo-lærling med jer? Ja, hun er. Så hun seniorlærling, ja. Hun er ved at være klar. Færdig, hun laver alt faktisk. Ja. Hun er god til det. Ja. Hun er sød og rar. Og det er faktisk også vigtigt, når man er tatoveret. Ja. Ikke kun, at man er dygtig, men også, at man er rar og behagelig. Så. Ja. Nå. Har I nogensinde følt det udenfor?
Det er ikke noget, jeg mindes i hvert fald. Nej. Det er det ikke. Det skal folk heller ikke gå og føle sig. Fordi det er bare spild af tid. Ja. Er det ikke også noget svært? Jo, men hvis man er udenfor, så må man bare... Gå indenfor. Præcis. Jeg smækker mig udenfor i samme hus i weekenden. Nå, var jeg udenfor. Så lå jeg mig. Ja, okay, det var kæmpe. Men jeg tror aldrig, jeg har sådan følt mig udenfor. Rigtigt. Så tror jeg bare, at vi er sådan nogle typer, hvis man er et sted, hvor man ikke er, synes, der er rart at være, så går vi bare et andet sted. Men dem, der sidder derude og føler sig udenfor, de skal komme ind og få nogle tatoveringer, så bliver man meget gladere. Eller piercinger, så får man det meget bedre. Og så var det corona, kunne vi love et kram, men det ja. Var der ikke corona, kunne vi love et kram. Nu kan vi lige vende over. Hvilken af jeres tatoveringer er yndlings, det må så være vores egen. Ja. Det er simpelthen svært at svare på. Ja, det er jo rigtig mange, altså man har jo sådan mere eller mindre fået. Ja, ja. Jeg er rigtig glad for... Det var ja, det er lidt ligesom at folk spørger, hvad din liv var, ikke? Jo, det er det. Det er en millionbløft mindre dag, og noget andet den dag. Det er lidt det samme, tror jeg. Ja, ja, fordi man har også så mange, så... Nogle gange så glemmer man også, hvad man har. Ja, så er du så opdaget, og opdager man igen, så den er sgu da meget fed, den der. Det er næsten det bedste. Ja. Hvis man tænker, jeg godt tænke mig et kranie, så siger man, det har du da været fedt fandt, så slipper jeg, for skal det tusind. Mm. Men det er vist lidt på noget sammen, er det ikke det? Jo, det er det. Og så nogle gange er det ikke noget. Ja. Det er sådan lidt fra dag til dag. Hvad står der? Nå, det er Lone Wolfgang. Nå, det er Lone Wolfgang. Er det rigtigt, en af jer har en Lone Wolf-tatovering? Ja, det er rigtigt. Ja, det er Danny. Ja, Jonas. Ja. Langt til før Danny, han hed Lone Wolf. Ja, det var ikke. Så det var godt af dig, han hedder. Selvfølgelig er det. Grineren. Ja. Den, der står Lone, og så står der Wolf. Ja. Min bedste. Der skulle have stået Karl Wolf. Ja. Når jeg sætter dem sammen, så hedder han Lone Wolf. Ja. Jeg skulle bare skrive et eller andet. Altså, det var... Der er ikke noget... Hvad skal man så skrive? Ja. Det var dengang, du var udenfor. Altså, jeg har ikke. Det var fordi, der var noget med, du lavede tit indianer, og så de andre var cowboy, og så sad du alene og gemte dig som barn. Ja. Som en ensom ulv. Det står lige her over mine knæ. Det burde Danny jo ikke også. Han har det også. Det står over her. Det var mod. Nej, jeg ved ikke, hvor det står. Jeg kan ikke huske, at han har fået det fortalt. Han skal have en ud, en ud. Ja. Det er rigtigt, Jeg vil godt vise den en dag. Men vi har lige aftalt, at vi ikke smider bukserne. Så det bliver heller ikke. Skriv til mig. Det bliver et tit dømt for jeres udseende. Nej. Ikke mere, vel? Nu er vi jo ikke engang særlig tusind i forhold til alle de unge. Det er jo altså 2020, ikke? Nu er det ikke mærkeligt mere. Jeg er jo også skidelig glade. Ja, fuldstændig. Altså, ellers så havde vi jo, det vidste vi jo godt, da vi fik vores tatoveringer, at det er ikke alle, der bryder sig om den slags. Og sådan er det, så må de finde et andet sted at være. Ja, det er vi fuldstændig ligeglade med. Vi dømmer ikke andre, hvis de ser mærkeligt ud. Nej. Vil I gerne lave mere tv? Hvis ja, hvilke programmer vi så være med i? I hvert fald ikke noget med udspring. Nej. Det skal vi ikke lave mere af. Ikke noget med udspring og højder generelt. Nej, ikke noget med højder. Men vi selvfølgelig gerne lave mere tv. Mere tatuesalon. Ja. Eller, vi lavede også engang noget med Danmarks grimmeste tatovering. Det var det, man ser på Viaplay. Det var sjovt. Det var også rigtig sjovt. Det vil vi gerne lave en hel serie, fordi der er virkelig meget at tage fat på. Ja. Det var rigtig
sjovt. Så hvis der sidder en derude, der vil lave et program med, med os og det, så er vi klar. Og vi bliver lige. Og vi vil med dansen. Ja. Jo, det er vi også lige nu. Må jeg spørge, sagde stjerner på vippen? Det var I ikke så begejstret for, eller hvad var det? Lige. Jeg kan ikke svømme, og Jonas har meget skræk, så det er lige de to kombinationer, så med vipper og vand, det skulle bare... Det var ikke så nemt. Nej, det var ikke så nemt, og det gjorde mega ondt. Ja. Ej, det gjorde faktisk rigtig ondt. Men man tror ikke, at det gjorde ondt. Hvis du hopper 30 gange for 1 meter vippen, og lander på ryggen eller på lårene, så gør det bare ud til sit. Så vi var, altså, vi var blå. Mere end hvad vi har forvarende tatueringer i 2 måneder i træk. Ja. Og bange hver dag. Ja, jeg synes ikke, det var sjovt. Ja, det var ikke sjovt. Altså, man lavede lige en gang med et spring, hvor man tænkte, hold kæft, det var fedt. Ja. Så lavede man lidt mere, og så var det lort. Ja. Hver gang man tænkte, okay, der er styr på det her pis. Ja. Der vil jeg sige, der vil jeg hellere være udenfor, end indenfor ja. I svømmen. Ja, der vil jeg godt have været udenfor. Ja. Også fordi dem, vi konkurrerede imod, var jo faktisk alle sammen. Nogle snydepælse. Ja, nogle snydepælse, som var faktisk var dygtige og sportsfolk. Se mig, jeg er bange for højder. Og så spring ud på 10 meter ved dem i et supermandsspring. Kom on, så er vi ikke bange for højder. Nej. Men vild med dans, det kunne vi være klar på. Jeg var sindssyg. Vi var jo rytme. Nej. Giv en anden kompliment. Du er godt starte. Det fortjener jeg i dag. Hvad er dig, smil. Og du er så sød. Ja. Du er altid sød. Tak. Du er altid vandre vej. Tak. Når det hele er bare på. Så. Gør det tit. Ja, lige ved det. Har I nogen hobbyer? Fodbold. Ja, fodbold på TV. Kan vi godt lige at se. Ja, det er ikke meget. Ja. Og så er jeg også begyndt at spille golf igen. Nej, det er ikke. Det er sjovt. Det er jeg blevet helt pjerne med igen. Ja. Jeg vil også godt være med i Vild med Golf. Det kunne være sjovt. Det var der engang. Nå, det er okay. Med Uffe Holm, tror jeg, og Thomas Schiller, der var værter. Jeg tror, at det gjorde aldrig til mere end et program. Men det vil jeg gerne være med. Jeg vil godt, så det skal jeg lige notere jer. Jeg vil også godt være med i Vild med Golf. Vild med Golf. Ja. Især hvis det bliver optaget på sydkysten et eller andet sted, hvor man kan stå i varme. Ja. Nå, har du ikke lært nogen hobbyer med til fodbold? Du kan godt lide at lave mad. Jeg kan godt lide at lave mad. Ja. Det kan jeg kan godt lide at spise mad. Ja. Det. Ja, det er vel også en hobby, ja. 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 Men fodbold især, det ser vi meget. Er der noget, I har fortrudt, som er blevet vist på TV? Altså, der har vi jo lige været inde på Vild med Udspring. Ja, det tror jeg også. Altså, jeg ved ikke, om jeg fortrød, at det blev vist på TV. Jeg ved ikke, om jeg fortrød, at jeg var med. Men jeg gør det ikke igen i hvert fald. Nej, det gør man jo ikke. Det var en sjov oplevelse. Ja, det skal ikke, at vi mødte nogle søde mennesker og fik nogle gode venner. Ja. Det var ikke så rart. Nej, fordi vi var dårlige. Det er ikke sjovt at være bange. Det er ikke sjovt at være bange og dårlig. Det er kun sjovt at være bange og lydelig. Det er så gældig. Det er så. Det vil jeg også gerne have med. så nej. Nej, det tror jeg ikke. Ikke. Jeg synes heller ikke, at jeg synes her, om der er noget, som... Altså, rigtigt. Der er nogle historier af dem, folk har fortalt, hvor man siger, ah, den skulle måske være med. Men det synes jeg, faktisk, at alle er vildt. Altså, der er nogen, der synes, at vi har været tavlige mod folk, men det er jo altid kærlig men. Ja, det er. Livet er sgu for kort til at fortryde. Ja, dem, der med, ved jo godt, at vi laver sjov. Ja. Og de kommer her jo igen og igen og igen, fordi de synes, det er hyggeligt. Nå. Hvad ville I lave, hvis I skulle lave noget andet? Helt andet. En leverbarbe. En leverbarbe sjov. Jeg er uddannet på kontor, så jeg vil nok bare sidde der. Jeg har altid ønsket mig at være murer. Ja, så du vil måske være murer? Ja. Det tror jeg, at jeg kunne lide at lave. Ikke hvorfor. Det er bare en idé, jeg altid har haft. Er det ikke rigtigt? Jo. Jeg har altid sagt det. Jo, jo. Og er du god med hænderne? Ja. Det ved jeg ikke, hvorfor. Jeg ville nok bare åbne en piercingbutik, så. Og så er jeg nogle tatoverer, som ville hedde The New Barber Shop. Jeg ved det. Det er jo det her, vi kan. Ja, jeg ved det sgu ikke. Vi skal nok mure den måde. Hvem er den mest kendte af tatoverer? For sig. Ja, altså, det er det, 100. Men det er jo også de eneste, vi har tatoveret. Det har jo været så mange mest kendte. Altså. Det var Finn Bieber. Ja, det var kendt. Ja, og så kommer jeg også an på, hvor gammel er man lige? Altså, kender man Stig Tøfting?
Ja, men gør vi. Altså, så har vi taget ved noget. Det er Kjell Persbrand. Ja, han er kraftig med Kjell. Ja, kender I ham? Det er ham. Og så har vi jo slået ham lige op. Ja. Så har vi været tæt på at tatovere ham fra Metallica. Ja, James Hetfield. Yes. Han vil meget gerne tatovere, så tror jeg ikke alligevel. Vi har mange, også mange inden at lure. Vi havde Russell Crowe inde. Det er rigtigt. Eller Blue. Ja. Så han var også tæt på. Men Mikkel Biersbrand, det er i hvert fald ham, vi synes, tror jeg. Ja. Der er den fedeste herinde. Det er rigtigt. Gunvar. Ja. The Game. Rapperen The Game har også været inde. Han er også rimelig kendt, må man sige. Og har Justin Bieber. Mm. Må jeg høre til historien med Justin Bieber? Han har været herinde på en tatovering. Ej, det er gas. Åh. Oh. Det har han ikke. Det har han ikke. Men det er de andre. De andre er gode nok. Han er snydbæs. Det var de jo blinde, det var der Jonas ikke var. Jeg var lige ved at sige, jeg var vist ikke på arbejde. Men de er da kæmpe Bieber, men believer. Ja, det er rigtigt, man. Det er rigtigt. De andre er gode nok. Og jeg, det er jo fordi, jeg er sur over, jeg var her ikke, da Michael Piersbrand var her. Ja, det er rigtigt. Der var jeg lige kørt hjem. Ja. Ja. Og det gør stadig ondt. Det var trevligt, Michael. Kom hit igen, når du er i København. Præcis. Ja. Tror du, du ser med? Det tror jeg. Og Ragnar for pokker. Selvfølgelig. Ragnar? Selvfølgelig. Danmarks bedste forsvarer. Ragnar Sigurdsson. Sigurdsson. Ja. Fra FCK. Præcis. Nå, Morten, hvordan har du det, efter du sprængte galdeblæren? Nu har jeg det godt. Nu har jeg det helt perfekt. Jeg havde det samt susende dårligt, lige da det skete. Ja. Nu har jeg det fint. Og så ikke, at hvis jeg ikke tror, at så har jeg nok ikke så fint. Men ja, det var en hård omgang. Ja. Det gjorde sagt til nede mod. Og Jonas, har du nogensinde frygtet for dit helbred? Ja. Det har jeg. Og derfor ser du ikke sådan noget rundt. Nej. Men hvad hedder det? Men det skal jeg. Det overvejer jeg hele tiden overvejer jeg at stoppe med at ryge. Men der var jo også en gang, hvor jeg lige pludselig faldt over og ikke kunne trække vejret. Præcis. Og så blev jeg hentet i en ambulance. Jeg kørte på hospitalet og overnatte der. Og var lidt konfus, og det var vist bare noget, der sker en gang imellem. Jeg ved det ikke. Altså, jeg blev da lidt bange. Og nu er jeg ikke bange mere. Ej, noget som helst. Nej, jeg er ikke bange for noget som helst. Men det er klart, jeg skal stoppe med at ryge. Det skal jeg. Hvad kan I bedst lige se i tv? Fodbold. Uh-huh. Og den store baglyst på min fede kør. Nej, det ser jeg ikke. Men fodbold, jeg synes også, at den nye serie Alpha er meget god, faktisk. Den er også meget. Lige nu. Det er ikke en, jeg kommer til at se igen, men den er meget god lige nu. Mm. Og ja. Beck har vi set rigtig meget. Ja. Krimier. Det er godt. Rigtig gode gammeldags krimier. Ja, det er godt. Og især svenske, tror jeg. Mm. De kan et eller andet. Ja. Svenske flinker. Den er god. Må vi ikke høre lidt om, hvad det er, den store bagdys kan? Jo. Hvorfor er det så fedt? Ja, det er egentlig. Jeg elsker kage. Det er så simpelt er det. Og så er det mega spændt. Ja, ja. Altså, jamen, jeg synes bare, det er et super dejligt program. Jeg er ikke helt fanget mig. Men det er mærkeligt, jeg står ikke. Du elsker også kage. Jeg har bedre lige brød. Ja, ked af det. Men det er også brød. Ja, men det er også hyggeligt, det er ikke sådan, så jeg har det set. Men det bærer pizza. Jeg vil hellere se en fodboldkamp eller what so you are, eller vild med udspring. Det er bare fedt. Ja, men du kan faktisk lide alle madprogrammer. Ja, det jeg kan faktisk lide alle madprogrammer. Du ser også en masterchef. Og jeg vil se det hele. Ja, kan jeg rigtig godt lide det. Ja. Og nakker ud. Du vil jo nakker ud. Jeg er vild med mad. Jeg ser dokumentarer om alt muligt. Og ja, jeg kan rigtig godt lide det. Så det vil du jo faktisk gerne være med i. Ja. Masterchef. Ja. Den store babys. Nå. Jeg er bedre til at se det, tror jeg. Til at være dommer. Bedømme kæren. Jeg vil gerne smage det. Ja. Jeg smager det. Og så lille hoffenart, der kommer lige smager. Den er god, den der. Og så svinder du igen for at tjekke vandet.
Hvem var det? Ja, det var dig. Det var mig. Ja. Har I nogensinde været uvenner? Nej. Ikke uvenner. Vi har været uenige. Ja. Det er gang du var United-fan, der var vi sgu lidt uenige. Men nu er du kommet tilbage til det. Der var du på andet liv. Der var du på the dark side. Det var vist det andet liv. Nej, det har vi ikke. Men selvfølgelig, vi bruger mange timer sammen. Ja. Men det må jo godt få sådan lidt uenigheder. Men jo aldrig mere end, at vi altid er gode venner. Nej. Uenige, men ikke uvenner. Det er kort, og så ender det vist lige i en kram, og så er det det. Ikke? Hvis det er rigtig sindssygt kys. Hvad kan I bedst og mindst lide ved hinanden? Ja. Ja, den er svær, fordi der er mere, jeg ikke kan lide end dig. Ej, vi skal jo også have et job, når vi er færdige. Jamen, jeg kan da bare lide dig, du er en gutter, mand. Ja. Ellers så tror jeg ikke, vi havde arbejdet sammen så længe. Vi har været sammen i 13 ja. I mange år. Ja, kendte den anden meget, meget længere. Ja. Jeg tror bare, at det man bedst kan lide, det er jo fint. Vi kender hinanden, altså bedre end noget andet. Ja. Så det er vel sådan hele parten. Ja. Og så er der sådan nogle ting der, hvor man i gang tænker, Jonas, hvor fanden. Det er en dårlig fodboldspiller, så jeg ved bedre om fodbold, end Jonas gør. Men han tror, han ved bedst. Ja, ja. Men gammel og vis, jo. Hvad kan jeg mindst lide på dig? Kan jeg mindst lide din næsehår? Det kan fandme også være et præs. Det er jo heller ikke. Nej, det kan man ikke, men man kunne godt. Altså. Jeg kan ikke lide noget. Men det er jo fordi, lidt ligesom det der med uvenner, så er der jo ikke rigtig noget, man ikke kan lide. Så vil man altså, tror ikke, man kunne være sammen. Så længe. Det er nok mere sådan noget, der lige kommer og går, hvis man lige ja. Er der. Så er det. Har I nogle spændende projekter på vej? Ikke andet end på hjemmefronten. Altså, du skal være far igen. Nej. Har jeg ikke fortalt det? Nej, jeg skal til at flytte. Jeg har købt en ny lejlighed. Ja, solgt en lejlighed, som jeg har haft i mange år. Og jeg er blevet gift, der har fået 2 børn. Og det har været meget stort skridt for mit vedkommende. Og nu glæder jeg mig til at skulle flytte i noget nyt. Ja. Og jeg har lige købt hus og renoveret, og det skal jeg så være færdig med snart. Ja. Det har taget lidt tid. Og så har vi lavet, mig og Simone har lavet en plakatforretning. Pilsens Bank, og der har vi hele tiden nye projekter. Det er spændende, synes jeg. Så der kommer nyt løbende, så der skal I følge med også. Så det var det. Nu tror jeg, at vi har 1 tilbage. Vil vi tror, vi har salon? Det vil vi gerne. Og der vil vi gerne introducere vores lille shopsmøl ja. Med Lu. Ja. Så nu skal I møde hende. Ja. Jeg trykker på den der. Nå, det gør ikke. Hej Malu. Hej. Oh. Og det var hul. Det var hul. Hej Malu, gider ikke at tage den her og så lige vise rundt i forretningen? Det kan jeg da i hvert fald. Sådan en lille Osmo her. Så har vi Krille, der er i gang med at tuse. Og han er i gang med at lave en underarm. Det ser skide godt ud, som altid. Malu, prøv lige armene. Kan vi lige se den her? Vi er lige gået dag til kameraet. Super flot en, som hus er ved at lave. Den flotte hulk. Oppa! Så går vi lige lidt videre. Så har vi Nick. Kan du sige hej til kameraet? Og så har vi de lidt dårlige skide rækker. Hvad så? Får I tegnet noget? Vi får tegnet en masse design. Dejligt. Hyggeligt. Så. Og så har vi også lige de hyggelige derinde. Hvor alt bliver ordnet. Ja.
Hvad? Ja, Nick har helst. Kan du ikke vise os et eller andet spændende, som du har lavet? Spændende? Ja, nogle af dine designs. Jeg kan godt se nogle af mine designs her. Ja. Kommer du til at vælge med kunder dernede? Men nettet er sådan lidt et problem, så det kan godt være, at det bliver en anden dag, fordi det er altså op ad bakke lige nu. To be continued. Nå, men hold øje med vores Instagram og Facebook, der kommer der en masse designs op, så det er vi virkelig klar til at vise jer. Har I lyst til at sige farvel også? Så er vi jo faktisk færdige. Tak fordi I kiggede med. Tak for at I havde stillet så mange gode spørgsmål. Ja, vi er klar igen en anden god gang. Vi siger bare til. Hej. God mandag.